Mit navn er Kai Lindvig. Jeg er salgsdirektør i A2C. Det vi beskæftiger os med, det er at stille vindmøller op offshore. Vi stiller ind imellem også fundamenterne op, altså slår pælene ned i havbunden og stiller møllerne ovenpå. Og det startede vi med tilbage i 2000 og byggede nogle skibe om. Og det er egentlig der, det unikke i konceptet kommer, fordi vi satte nogle kasser på siden af et skib og nogle ben i kasserne. Og dermed med benene, der går ned på havbunden og så løfter skibet op, så kunne vi stabilisere skibet så meget, at det lå stille i vandet, og derved bruge den store kran, som du skal bruge. Så det vil sige, at stabiliteten i benen, kran og det hele skulle være sådan, at man kunne stille vindmøller op under de samme konditioner. Altså stå stille nok til at kunne arbejde. Og så har man altså et koncept, som du kan sige, er hurtigere og kan transportere mere, og dermed også et konkurrencedygtigt koncept, fordi det, der betyder noget, det vil jo være at få sat så mange vindmøller op så hurtigt som muligt i den gode tid af året, hvor det blæser mindst. Den, man startede med i Danmark, som var egentlig den første offshore vindmøllepark på Horns Rev, den var på 80 vindmøller. Og fremtiden vil nok vise, fra 2015 i England i hvert fald, nogle parker, som er meget, meget større, end vi kan næsten drømme om. Det er noget med 1300-1400 vindmøller, og måske noget, der svarer til at producere strøm fra 2 store atomkraftværker eller 6 traditionelle kraftværker. Og vi ser et marked, der her i, jeg tror vores prognoser siger i 2012, så når vi cirka 500-600 vindmøller om året, der skal sættes op offshore. Hvor det store marked er England, Tyskland begynder at komme, Holland, Danmark, Sverige er sådan de væsentlige markeder, men også markeder som Spanien, Frankrig begynder at røre på sig. Og jeg tror også i løbet af nogle år, så vil man se Nordamerika, Fjernøsten, som også begynder at sætte vind op ude på havet. Men set i bakspejlet, så lå vi vel omkring 100 millioner om året, når det gik godt, og lidt under, når det gik skidt. Og i dag, i år 2009, tror jeg, vi runder 400 om året. Og ser der en stadig vækst, så jeg tror da, at vores prognoser siger, at vi skal nå både 600 og 700 om 3-4 år. Og det gør vi med mere kapacitet, flere projekter. Og så vil vi ellers ekspandere til den samme kundegruppe, som har udviklet sig lidt fra måske at være vindmølleselskaberne til at være mere energi- og elselskaberne. Men dem er der også mulighed for at sælge andre ting til. Så vi kan installere andre ting, og ikke kun møllerne, men også fundamenter og måske endda andre ting, så vi kan være sådan en total installationskontraktor.